på 3 minutter. Det tager ikke længere tid. Der har jeg været ingredienserne for at undgå reklamer. Så tager vi lige 5 dl vand. Bum. Køb lige her. Køb lige noget. Der var lige 10 gram gær. Cirkus. Det er sådan en... ikke helt ud 10 gram. Det er omtrent 10 gram. Så lige i dagens anledning, så har jeg lige lagt den her. Vi tørrer fingrene i. Godt så. Kører vi lige 2 håndfulde havregryn. Det her det er 2 revne gulerødder.